Nu vil jeg vise, hvordan man samler en Rubik's Cube. Først skal den selvfølgelig scrambles. Og så her til at starte med, starter man altid med den grønne side. Så vi finder den grønne midterbrik. Og så skal vi have lavet et kryds. Og det gør man ved at bare gøre det så godt man nu kan. Så nu har vi lavet et kryds. Men det skal også passe, så de er ens. De her to her. De her to. De her to. Og de her to. Og det gør det. Så skal vi have sat hjørnerne op her. Og så finder man et hjørne, der er grønt. Det her hjørne, det er så grønt, rødt og gult. Så drejer vi det om til der, hvor det er gul og rød og grøn. Så tager man den derind. Sådan. Finder vi et nyt hjørne, der er grønt. Der. Det er grønt, hvidt og orange. Hen til hvid og orange. Så tager man det derind. Ned. Og der. Og der. Og så finder vi den der. Grøn, orange og gul. Hen. Ned. Ind. Op. Så skulle jeg gerne samle den helt grøn her. Og alle passer der, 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 der og der. Så vender vi den, så grøn vender nedad. Så skal vi så finde en her, en der sidder her, som ikke er blå, ligesom den her. Og det er, den er gul og orange. Så laver vi den første algoritme. Top, højre, top imod ur, højre imod ur, top imod ur, og front imod ur, og så top, front. Så uden at ændre på den grønne, har vi fået sat den derned. Finder vi en ny, der sidder her, men som ikke er blå, hvid, orange, og den skal så sidde her. Top imod ur. Venstre imod ur. Top. Venstre. Top. Front. Top imod ur. Og så front imod ur. Så har vi 2 lag hele vejen rundt. Og så kigger vi på den blå. Der er der sådan et halvt kryds oppe i hjørnet. Og det skal altid vende til venstre eller lige ud. Ikke til venstre og nedad. Heller ikke nedad og til højre. Heller ikke sådan, men altid sådan. Og så er det front, højre, top, højre imod ur, top imod ur, og front imod ur. Så har vi en streg. Gør vi det samme igen. Front, højre, top, højre imod ur, front imod ur, top imod ur, og front imod ur. Og så har vi et blåt kryds.
Man kan også være uheldig og ende med det her, hvor der kun er en blød prik. Så tager man bare et tilfældigt sted og laver front, højre, top, højre imod ur, top imod ur og front imod ur. Så får du den her halve kryds og vender den sådan her, og så laver du den bare færdig sådan. Højre, front, højre, top, højre imod ur, top imod ur, og front imod ur. Og så laver du front, eller så har du stregen her, og så front, højre, top, højre imod ur, top imod ur, og front imod ur. Og så har du krydset. Så skal du så finde, sådan de sidder rigtigt. Dem her, den sidder rigtigt, men ingen andre sidder rigtigt. Du skal bare finde 2, der sidder rigtigt. Det gør den, og det gør den. Men det gør de 2 ikke. Så tager du de 2, der vender rigtigt, og vender den ene til højre for dig, og vender den anden lige frem for dig. Og så laver du den her algoritme. Højre, top, højre imod ur, top, højre, top, top, højre imod ur, top. Så passer alle. Så kommer vi til hjørnerne. Skal vi finde en, der har de rigtige farver, men ikke sidder rigtigt. Orange, orange. Gul, gul. Blå, blå. Så laver du top, højre, top imod ur, venstre imod ur, top, højre imod ur, top imod ur, venstre. Så sidder det hjørne stadig rigtigt, og det sidder ikke rigtigt nogen af dem her. Så bare en gang til. Top, højre, top imod ur, venstre imod ur, top, højre imod ur, top imod ur, og venstre. Sidder alle hjørnerne, har den rigtige farve nu. Så skal jeg til at sidde rigtigt, og det gør du ved at husk her, så laver du højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund. Så sidder det her hjørne rigtigt. Så drejer du toppen, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund. Så det her hjørne også rigtigt. Drejer du toppen en gang til. Højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund. Så er den også rigtig nu. Og så drejer du den her en gang. Og så højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre, bund, højre imod ur, bund imod ur, højre,